I dag i studiet har jeg tre af de mennesker, jeg i dette år har set mest op til comedymæssigt, fordi de er nogle af de skæggeste mænd, jeg nogensinde har mødt. Dem skal vi snakke mere med senere. Først skal jeg sige, det her det er starten på Brian Mørk Show. Velkommen i studiet. Anders Grav, du må gerne sætte dig ordentligt på din stol. Tak. Jeg kan se, du var i gang med at sige. Fordi ja. Du er en af mine gæster her i Brian Mørk Show. Anders Grav, velkommen til. Tak, skal du have. Og derudover så har jeg også Lars T. Terkildsen. Ja. Og Charter McCloskey fra det legendariske Turbo Modul. Jo, jo. Hvis jeg starter med dig, Anders Grav, det er jo første gang, du er med i programmet. Ja. Det er første gang, du er her i studiet. Det er spændende. Jeg vil sige til dig, at umiddelbart, vi har haft en gæst i studiet nogle gange, der hedder Lars Skamgaard. Okay. Som han ligner ikke dig overhovedet. Nej. Men han lyder nøjagtigt ligesom du. Er det rigtigt? Ja, samme turnering, samme frasering, han har samme ordvalg. Okay. Han er frygtelig irriterende i modsætning til dig selvfølgelig. Okay, det er ja. Jeg har hivet dig med her i studiet i dag, fordi at, for det første fordi du har noget, du gerne vil snakke om. Men det er også, at det er sådan en special udgave, fordi at gæsterne i studiet i dag er alle sammen folk, som jeg... Nu sagde jeg, det var i år, men det var faktisk sidste år, det var 2014. Mm. Det er dem, jeg har set mest op til comedy-mæssigt i år 2014. Og der er du en af dem, Anders Grav. Det synes jeg er fornemt. Ja. Ja. Det er ret... Det er stort. Ja, det er sgu ret vildt. Ja. Prøv at gætte, hvorfor. Hvorfor tror du, jeg ser op til dig? Åh, det er jo, synes jeg, det er sådan et skrækkeligt spørgsmål, at skulle svare på selv egentlig. Ja, ja. Jeg har fundet på nogle mega fede jokes. Nej, det er ikke derfor. Nej, okay. Jeg har været fjollet. Ja, faktisk har du noget med... Grinagtig, latterlig type. Det er ikke det, faktisk. Det er fordi, at jeg, som mange andre mennesker, mener, at du er, ligesom, du er bygget af comedy på en eller anden måde. Du er lavet af comedy. Okay. Så jeg vil sige, at du har gode stand-up jokes, og du har gode sets, når du optræder den slags. Men der er et eller andet ved dig, der bare emmer af comedy. Og nu ved jeg ikke, om Lars og Charter, om har I nogensinde set Anders optræde? Mm-hmm. Ja. Jeg har ikke sagt velkommen til jer nu, har jeg. Nej, det går. Det er jo også kun mig, det skal handle om. Ja, det er mere, hvad vi er her for at give ret. Vi er jo bare for at snakke om det. Det er jo en... Vi skal bare have Brians kor. Ja. Ja. Ja, faktisk har vi har jo arrangeret det her i dag for at snakke med dig, Anders Grav. Ja. Vi har nogle sandheder, vi skal fortælle dig omkring. Spændende. Det er en intervention, det her. Men det vil sige, det var, at det er som at... Det kan jeg fortælle jer, Lars og Tjerner. Vi lavede engang live for Bremen sammen. Og Anders Grav, han sad og forfatter på det. Og det var sådan, at når man skulle igennem, og du kender historien, Anders Grav, når man skulle læse sketches ned igennem for at se, om det var sjove, før skuespilleren overhovedet fik dem, så fik man bare Anders Grav til at læse dem højt. Ja, så sad alle omkring bordet og grinede. Ja. Og så blev de her sketches givet videre til skuespillerne, og så døde det på der. Altså, der var intet, der fungerede lige så godt, som når Anders Grav læste mig. Han skulle i virkeligheden måske leve af at lave annonceringer. Ja, måske skulle han. Men ting, der er på tilbud og sådan noget, så folk køber rigtig meget flåd, tomater eller et eller andet. Ja. Ja, eller måske vil de vælge noget andet. I hvert fald så er du, det er din måde at være på, du er bare skæg. Du er bare, jeg har ikke mødt nogen danskere, som er, og jeg kan ikke engang putte et ord på det, sådan dit udseende og din måde at sidde på. Og sidde på? Jeg kan ikke sige det, du er indbegrebet af skæg. Skæg og banade. Det er jeg glad for, du synes. Og så vil jeg nok ros til dig. Nu går jeg over til Lars og Charlie i Turbomodul. Jeg har nemlig ikke, skal jeg sige til dig, Anders Grav. Mm. Jeg har ikke... jeg opdagede de her gutter for et år siden på nettet. Og det var faktisk... Man er begyndt at gøre det i udlandet. I Amerika er man begyndt at opdage de nye comedy-stjerner på nettet meget mere, end man er herhjemme. Er I ikke de første, man sådan rigtig har opdaget på nettet? Måske jo i Danmark. Ja, i Danmark. Det tror jeg måske. Ja, i verden. Ja, det her, det er faktisk lidt en verden. Det er noget af det første, man har opdaget på nettet. Ja, det er det. Vi startede. Ja. Også noget alt gode. For I sad over i Jylland for nogle år siden og begyndte at lave jeres sketches på nettet. Ja. Som jeg faldt, og mange andre mennesker også faldt over, og synes var vanvittigt morsomt. Og så fik I, alle mulige mennesker opdaget det, og så fik I en, I lige haft en sæson på Zulu med jeres sketchshow. Yes. Og nu snakker jeg ind til dig, Anders, fordi at, jeg kan ikke sige det til dem. Nej. Det er det skæggeste, jeg har set på tv i flere år. Fedt. Ja, det er altså rigtig, rigtig sjovt. Det er meget, meget, meget sjovt. Ja. Og grunden til, at jeg har set op til alle jer tre sidste år, det er, fordi jeg ser jo kun op til folk, som kan gøre noget, som jeg ikke kan.
altså til folk, der imponerer mig. Og når jeg for eksempel kigger på dig på scenen, Anders Grav, ja, så tænker jeg, det kan man ikke. Altså, det vil jeg ikke kunne gøre efter på nogen tænkelig måde. Jeg kigger på alle andre komikere og tænker, det der kunne jeg også godt gøre. Men når jeg ser på dig, så tænker jeg, det kan jeg sgu ikke. Det kan vil jeg aldrig sådan kunne gøre. Og jeg har det på samme måde med turbomodul. Hver gang jeg ser en sketch med jer, så tænker jeg, det er ud over min begrebsevne, om hvor fedt og godt det er. Så det er grunden til, at jeg hedder jer som en, det er fordi, at I er fremragende. I er rigtig, rigtig skik. Mange tak. Så er det jeres tur. Jeg var så bange for, at det var på vej her. Det er dejligt at høre folk, der roser hinanden. Ja, det er det. Hvad vil du sige om turbomodul, Anders Grav? Jeg synes jo, det er rigtig, rigtig sjovt. Der er nogle klip, som jeg har set på nettet. To gange. Som jeg har set to gange, faktisk. Og det synes jeg er den flotteste ros, jeg kan give nogen overhovedet. Ikke? Det var til en konfirmation. Ja. Nej, der er nogen, jeg har set det rigtig, rigtig mange gange, faktisk. Og citeret og snakket om, og kan ikke få ud af hovedet igen. Nej, og det er noget, at man ikke har set det før, ikke? Jo. Man har ikke rigtig set den stil før, man har ikke... Der har været andet sådan forholdsvis crazy alternativ comedy. Alle tænker på mandriller og tænker den slags. Mm. Men det er jo old school. Altså det er jo helt, i forhold til det her, det er jo helt basalt mainstream comedy. Ja, jeg ved, det er det blevet. Altså, ja. Altså, det er jo ret vildt, at man stadigvæk taler om Kasper Modelaftalen. Altså i det hele taget. Altså sådan, jeg mener, det er fandme langt siden, men ja. Men det var fordi, at det var ikonisk, ikke? Det var ikonisk, ja, comedy, og der har ikke rigtig været noget lige så ikonisk siden. De fik lov. Ja. Altså, de fik ligesom lov, ikke? Der var budgettet lavt nok til, at det ikke gjorde nas, ja, nogen steder. Og jeg tror, det er lidt der, det samme sted. Det er også derfor, at Zulu, de to lige og smed hele sæsonen på juleaftensdag. Det er ligesom... Alle afsnittene. Hvad er det billigste, vi har, vi kan sende juleaftensdag? Det er turmodul. Ja, de holder Beverly Hills tilbage. Ja, de har... Svær turmodul. I har lavet en sæson. Jeg hørte dit rygte, før vi gik i studio om, I skal lave en sæson til. Ja, ja, det er sandt. Vi så lige skriver lige nu. Og det er en røvgod nyhed for mig. Jeg er glad for, at Zulu gør det, egentlig. Det er sådan nogle ting, Zulu har gjort tidligere. Mm. Med mit show, for eksempel, Brian Mørk Show, var også lidt en satsning, som Zulu kastede sig ud i. Og så har de haft sådan en overrække, hvor de ikke rigtig har gjort det, hvor de har taget nogle mærkelige, mærkelige valg med underlige, kedelige sitcoms og sådan noget. Mm. Så jeg er super glad for, at de gør det med jer igen. Det er pissehamrende fedt. Ja. Jeg skulle sige, at nogle af de sådan ikoniske comedy-programmer, der har været, som man har lagt mærke til, der har været, siden Mandrillertalen har der været, i mine øjne, har der været... Drengene fra Angora. Mm. Det var sådan ret ikonisk, ikke? Og ret godt lavet. Ja, det var det. Det har fået sådan en classic. Det er noget, man husker. Så. Og man kunne respektere, fordi det var ret fedt. Ja, det var det. Det var også det var noget nyt også. Ja. Altså, det var ligesom om, at det var også en side af nogle mennesker, vi alle sammen kender, som vi ikke lige havde stiftet så godt bekendt. Ja. Altså, der var sådan et eller andet. Der var noget lys over nogle karakterer rundt omkring. Ja, og så har der været, siden der har der været Dolph, ting, ja, som også er ikonisk og har ramt hele Danmark. Det var helt fuldstændig vildt. Har der været noget andet, som har været virkelig banebrydende comedy? Der har jo ikke, altså jeg tror, at der er mange, der har jo været en masse på DR, altså jeg mener Rytteriet og sådan noget, det er jo, altså, hvad skal man sige, der er jo mange, der vil kunne huske det til, men det er jo stadigvæk, det er jo ikke nyt, det er jo bare, sketches. Og de er virkelig dygtige, det er meget skuespil sjovt, ja. Altså hvad skal man sige, de er rigtig dygtige til at portrættere nogle ting og sådan noget. Men der er ikke, de tager ikke nogen, man har ikke en følelse af, at de har taget nogen chancer, når de har skrevet deres sketches. Nej. Har en følelse af. Nej, måske heller ikke leget med form. Altså, det er meget sikkert, så vi går til det på den her måde, som man mere eller mindre altid har gjort, men så er det jo bare eksekveringen er god. Ja, det er det. Vi kamuflerer så eksekveringen i at klippe det dårligt. Og men det er også noget, og det er ret interessant, fordi I laver det selv, ikke? Jo. Og det har jeg aldrig nogen, som er ude for. Jeg ved ikke, om du er klar over det her, Anders. At Zulu har ikke optaget og klippet tubemodul. De har bare sagt, det må I klare selv. Eller også har I sagt, vi vil gøre det selv. Nej, men det tror jeg faktisk, det kunne de forstå. Altså, jeg tror, at de stod overfor. Altså, de kunne se, at det, de selv sad og grinede af, det ville de ikke kunne matche. De ville ikke kunne gøre det. De ville ikke kunne få samme... De har ikke samme, hvad skal man sige... inspirationskilder, eller de har ikke samme... Hvad skal man sige, hvad hedder sådan noget... Altså, de ville ikke kunne gøre det, og det var meget, altså, vi havde, det er jo ikke, det, men vi havde jo faktisk, vi havde talt med Zulu før, hvor vi havde udarbejdet noget, hvad hedder det, en dummy sammen med et produktionsselskab, hvor de stod for klip og optag, og hvor det var, altså, vi var ikke tilfreds, og det var Zulu og sådan set heller ikke. Og så var det så, at vi
tænkte, fuck det, vi gør det selv, fuldstændig som vi ville have det, og sådan noget. Hver gang vi afleverede noget, altså vi kunne, de var jo selvfølgelig, de var jo også, på det tidspunkt, så var det jo også sådan noget med, at de gav os materialet, vi måtte godt klippe, så klippede de det ned, og sådan et eller andet. Ja, altså, produktionsselskabet. Ja, produktionsselskabet. Men vi måtte ikke have sådan en final cut på det. Og det var det så, vi fik med en dummy, som vi sådan synes. Ja. Og det har vi fået på showet også. Og ja. Det jo. Ja. Ja. Anders Grav, du har jo mest været bag kameraet. Ja. For du har lavet sådan med mig, lavede du Bremen. Ja. Og så lavede vi en lille ting, der hed, jeg har ikke glemt, hvad det hedder. Det var et program med Andreas Bo. Ja, Indenrigs. Indenrigs, ja. Sad de og skrev sammen. Og du var med i en lille rolle. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Ja, det første gang, jeg overhovedet var på skærmen, tror jeg, med noget som helst. Så meget ung og uprøvet, og ja. Ung og uprøvet, det er halvandet eller to år siden, er det ikke det? Ja, hvornår var det? Det var vel i 2012, så det er 2,5 år siden. Ja. Okay, men det jeg ved om dig, er, at du kunne godt tænke dig, at du har lidt en skuespiller i dig, ikke? Jo, lidt. Altså det kunne jeg rigtig godt tænke mig at dyrke meget mere, faktisk, ja. Fordi det har jeg jo for eksempel ikke. Jeg har ikke lyst til at egentlig være med i sketches og være skuespiller-agtig. Nej. Du gad godt være med i en sketchprogram eller have et eller andet den slags, ikke? Sitcom. For eksempel, eller en stor blockbuster-film af en eller anden art, ikke? Ja. En stor sommersatsning af en eller anden art. En film, som kunne hedde Bazooka-helten eller en anden film, ikke? For eksempel, ikke? Det ville da være oplagt, synes jeg. Mm-hmm. Ja. Hvorfor har du ikke gjort det, som tubedrengene har gjort? Hvorfor har du ikke bare sagt, vi gør det kraftigt med selv? For de begyndte jo for flere år siden at filme deres egne ting og lægge det på nettet. Ja, jamen, altså hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, sketchformen er meget svær. Ja. Og det, jeg synes måske, det er måske lidt det, som Turbomodul kan, at de kan lave noget, der ligesom er båret af en stemning og sådan nogle ting, ikke? Som er måden, jeg godt kan lide sketches er på. Ja. Men jeg synes stadig, det er svært. Som også den måde, du laver stand-up på, faktisk. Ja, det er det jo faktisk. Mm-hmm. Det kan man faktisk godt sige. Men jeg ved ikke, jeg synes sketches er svært at gå til på en eller anden måde. Jeg ved, at du har, før du begyndte at lave stand-up, har du skrevet rigtig meget sketches og sådan noget, ikke det? Eller ikke sitcoms? Ikke så meget sketches. Hvad er det så, du har skrevet? Jeg prøvede at starte med sketches og fandt ud af, at det var rigtig, rigtig svært. Ja, lidt svært. Særligt, når man prøver at skrive noget, der er båret af en stemning, fordi det kræver sådan noget at etablere det på en eller anden måde, og det, der skal trods alt være en eller anden, der behøver ikke være en start, midt og slutning, synes jeg altid. Men der skal lige, man skal lige vide, hvad fanden det egentlig handler om. Mm-hmm. Ikke? Men så har jeg skrevet meget på sådan mine egne idéer til sitcoms og sådan noget. Ikke? For ligesom at... For mange af dem minder om Friends. De minder ikke ret meget om Friends. Jeg har altid været meget... Tre venner, eller fire venner, eller fem venner. Ja. Der kørte jeg så med 7 venner, ja. Fordi jeg tænkte, det skal være en bedre end Friends. Det hedder kammerater. Ja. Det er navnet på den russiske udgave. Ja, det er jo så var sådan en helt tør, grå blok, hvor der er nogen, der har ikke noget at kigge og se frem til. Ukraine-udgaven af Friends. Ja, det altså, kunne være godt. Ja, og ja, jeg tror, at især i starten, der var jeg meget inspireret af sådan noget som Seinfeld, for eksempel. Ja. Sådan lidt navlepillende analyser af ting og sager, som jo igen er noget, der går igen lidt i stand-up, ja. Ja, præcis. Ja. Jeg synes faktisk, det er meget interessant det der, fordi jeg tror, det er næsten det modsat, vi ikke kan. Altså det der med, at det der med det joke-baserede og sådan noget, at det er aldrig rigtig, hvad skal man sige, motoren i nogle af de ting, vi laver. Altså sådan, hvad skal man sige, det der med, at der skal være payoff eller... Jeg arbejder ikke med punchlines på det. Nej, lige præcis. Og der tror jeg egentlig, jeg tror, det er lige præcis forskel, det der med... Jeg vil sige, når vi har prøvet på at gøre det, så bliver det ikke så godt. Nej, det er vi ikke særlig dygtige til. Nej, det er ikke så turboagtigt, vel? Nej, man kan også mærke, at det kan vi, eller det, gør, det er ikke det, vi tænker. Vi tænker ikke sådan, altså sådan, så altså... Der er faktisk det, at det har det er også lidt det, jeg synes om Anders Grav stand-up, det er, at det er jo ikke punchline-båret så meget. Du har punchlines, men det er mest, man griner nogle af de der stoppesteder, du har i en sætning. Det er måde at bygge det op på. Ja, sådan, ikke? Altså jeg har nogle klare idéer om, hvor jeg gerne vil have folk til at grine, men derfra så til at kalde det en punchline, det er måske et stykke vej. Du har ikke i Fona, du har ikke... Nej. Den anden dag. Og jeg prøver nemlig lidt at følge en regel, der er, at det, folk skal ikke føle, at de skal grine på bestemte tidspunkter. Det skal godt, det skal kunne bære, at folk ikke griner af det, og at de bare kan have lov til at hygge sig med at
høre historien. Og hvis de så kommer til at grine, jamen det gør det jo kun bedre. Altså, og det er faktisk en ting, som jeg synes er både turbomodul og du har lidt til fælles, og det der med, at det er ret, det kommer til at lyde dumt, det er ret modig måde at lave comedy på. Fordi turbomodul har lavet, I gik ud fra starten af og lavede noget, der ikke lignede noget som helst andet. Og I lavede sketches, der gjorde, at I bevidst næsten satte folk af. Ikke? I satte mainstream af med det samme. Mm. Og de måder, der er stand-up på, er også... Altså, jeg har jo set dig stå på en scene, hvor der har stået et eller andet provinspublikum, som ikke, altså, som troede, de skulle have en Mick Øgendahl-agtig type. Og så står du på scenen, og man er godt blandt mærke lidt på publikum, og de tænker, hvad fuck foregår der her? Ja. Og det er jo igen modigt, fordi alle andre komikertyper, inklusive mig selv, har jo lidt det der kujoneri, at man lefler lidt for publikum. Du vil gerne have, at folk griner, så du laver lidt den nemme punchline. Det er sådan lidt anekdote ting, altså sådan helt, altså jeg, sådan føler jeg, altså det, jeg ved ikke, om der er et eller andet dragende over den måde, du fortæller på, men der er et eller andet sådan, hvor der er, man er med på, at det er en historie, du hører nu. Mm. Altså i stedet for det der med, at nu sidder du og venter på grinet, det gør du ikke nødvendigvis. Du sidder og venter på historien, den sådan. Ja, man læner sig frem, når du begynder. Ja, altså, ja, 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 ja. Og så griner man af historien. Ja, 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 ja. Jeg tror faktisk også, det er det der, du snakker om. Det der med, at man ikke går efter grin nødvendigvis, det er her jo dem til at grine, men altså, de må også godt hygge sig med det, det gør, at man bliver, altså den der måde at være relaxed på, det gør, at folk, at grinet så kommer. Så. Ja, det tror jeg nemlig, og det er også det, jeg nogle gange oplever, hvis man nu er i en situation, hvor det ikke går fantastisk fra starten, jamen så skal man bare sørge, eller ikke bare, men så tror jeg, det fungerer bedst, at man bliver i den her stil, sådan, så folk ligesom kan se, jamen det er meningen. Jamen, jeg tror også lidt det, som jeg synes er modigt, fordi de fleste andre komikere, igen, inklusiv mig selv, hvis jeg kan mærke, at der er lidt stille i salen, så griber man, så går man lidt i panik jo. Og det er det, som jeg synes, du kan, som min store forbillede, hvad der hedder? Stuart Lee i England, som har, hvis han har sat folk af, så er han skide ligeglad. Mm. Og det er lidt det samme, du gør, ikke? Du sætter ikke tempoet op, du begynder ikke at lave punchlines, du fortsætter bare, selvom folk sidder og kigger på dig i stillhed. Ja. Og det vil ikke ret mange komikere gør. Altså, de fleste komikere vil begynde at svede og blive snakke hurtigere, for ligesom, at stillhed er det værste, jo. Men ikke for dig. Men du er også døv. Nej. Det er så min store fordel, ikke? Det er... Kunne du til at acceptere den stillhed? Og blind. Jeg skal hjælpes op på scenen. Jeg synes, det er noget sjovt, at døv accepterer stillhed. Det er fandme en virkelig dum sætning. Et døv, der vil bare fortælle stål. Jokes, det er den ting. En døv, der ikke kan stress. Ja, telefoner ringer, og stresser allerede. og når det kommer til tubemodul, så jeg har nogle gange siddet og kigget på jeres, udover I har de skægeste sketches, jeg har set, så har jeg også bare det der gross out ting, som jeg er vanvittigt imponeret over. Fordi jeg kan nogle gange sidde og kigge på en tubemodul sketch, og ikke have lyst til at kigge på det. Ja. Og det er, ret, det er ret dygtigt lavet, at I kan... For mig, som har set ret meget comedy, til faktisk, at sidde og tænke, jeg er nødt til at kigge væk nu. Det er jo faktisk, jeg tror, det er noget, vi har fælles, altså faktisk inden vi vidste, at det var et eller andet med komik at gøre. Ja. Altså siden, vi har kendt hinanden, siden vi var børn faktisk. Og så alt det der med, at når det blev sådan, nej, og sådan, men det kunne vi altid grine af. Altså det endte altid latter, så fy for satan, hvor er det ulækkert. Sådan, altså der er altid et eller andet. Der er ret stor portion dødsangst i det. Ja, altså, ja. Ting med død og sådan noget, det kan vi ikke lide, så lad os dykke ned i det. Ja, ja, ja. Og så tror jeg også bare, at altså, det der med at gå efter struben, altså gør det sådan, fuck, man må ikke gøre det ulækkert. Det her er det klammeste. Ja. Lad os lige se mere. Ja, ja, ja. Ja. Hvad, I har to karakterer, der ligger i en seng, to damer, der ligger... Ja, to små damer. Ja, som er... Det er ikke dig, Lars, der med den sketch. Nej, det er Dan. Ja, ja. Som, og jeg sad og kiggede på det. Jeg kunne ikke have ligget der. Jeg kunne ikke ligge der og lave det, I laver. Mm. Fordi jeg ville være for... Det er meget intimt. Virkelig, altså, det er sådan noget Niels Malmros feberdrøm. Ja. Ja, men altså, det er jo også sådan noget med, at det sprang også ud af... Altså, det er jo ret sjovt, hele det univers, der blev skabt af noget. Der var på et tidspunkt, jeg havde sådan en eller anden idé om, at det ville være helt vildt sjovt at lade to veninder sidde og læse i sådan noget ponybladet. Og så kunne de ikke navnene på alt det der, for eksempel Hove, det navn skulle de ikke kunne, så vi prøvede at handicappe det sådan noget, med den store, tyk negl og sådan noget, et eller andet. Og så prøvede vi at gøre det, og så duede den sketchbike, fordi at, jeg havde en idé om det, men det var ligesom om, at jeg, altså, så i den idé, så havde jeg så krævet for meget af Dan, der som skulle spille med. Så det endte hver gang jeg skulle fortælle om et eller andet, så blev der så mange takes, hvor han bare sad og kiggede ud i luften og lyttede til, hvad jeg sagde, altså sådan i virkeligheden, sådan, hvor det bare hen, og jeg fik ingen respons, så vi kom hjem med noget materiale, der ikke var særlig godt, altså sådan, der ikke rigtig, men så Lars han sad, og det, så sad han lige pludselig og fik et eller andet ud af det, og sådan noget, og så var det univers ligesom skabt, ja selvfølgelig, det skal være sådan et eller andet med sådan en
mega nederen veninde, sådan som, og det er lidt vores billede af, hvordan vi tror, altså sådan de der, altså, hvad skal man sige, små piger, hvordan de, og det virker som om, altså nu har vi talt med, det er ligesom om, at der, de få kvindelige publikum, vi har, det er ligesom om, at de sådan reagerer meget kraftigt på dem der. Altså det er ligesom om, at det har, de kan se noget i det? Jamen der er et eller andet, altså der er et eller andet helt sådan, nej, ej, og hvor er det for meget, altså sådan, og det er ligesom om, at det der er en ret stor reaktion på det. Ja. Altså sådan, som om, at vi er ramt rigtigt, eller hvad skal man sige. Og det er sådan, det synes jeg er ret fucked, fordi det er egentlig bare vores fantasi om, hvordan det foregår, det der. Altså, selvfølgelig bare lige med 20%. Ja, ja. Altså. Jeg har også set det problem, at hvis noget bliver for pinligt, for eksempel, så er jeg svært ved at kigge på det. Altså, så jeg havde det, The Office, for eksempel, første gang. Mm, ja. Der var nogle gange nødt til at stoppe og så gå ud og lave kaffe eller vaske op, og så kommer man og se resten. Lade som om, at man skulle noget. Ja, præcis, for det var simpelthen for meget. Jeg kunne ikke holde det ud. I er ikke så meget med pinlighed at gøre. Og det er lidt overraskende, når man tænker på, hvor meget det har fyldt i comedy siden The Office. Ikke? Altså, kloven arbejder med det, og mange sketch-ting arbejder med pinlighed. Og det gør I egentlig ikke. Det gør I egentlig ikke sådan. Kun privat. Egentlig. Vi er ret dygtige til pinligheder, men jeg tror faktisk heller ikke. Vi taler aldrig om vores fortid, for eksempel, hvordan vi mødte hinanden og sådan noget. Det er jo sådan meget pinligt for os. Jo. Ja, for det var en pinlig måde, at møde hinanden på. Ja, altså, det er pinligt nu, altså, men det var det ikke dengang. Vi vidste jo ikke bedre. Ja. Men nu er det til at spørge, hvordan I mødte hinanden, jo. Jamen, det var faktisk på et fragtskib. Ja, det er rigtigt. Et fragtskib? Ja. Altså, vi altså, er hittebarn. Altså, ja. Og det er så også. Ja. Altså, og, altså, vi er opvokset på det samme børnehjem, men vi mødtes ligesom på et fragtskib. Ja, altså, det, at vi blev fundet på et fragtskib, og så var det egentlig meningen, at vi skulle slås til død, når man fik lov til at komme til Portugal. Og I tabte begge to? Nej, det var det ikke. Altså, jeg kunne huske... Og så ville I være døde jo på aften. Jeg var blind passager, total direct stowaway. Mm. Altså, hvor det er sådan, at jeg sådan, altså, brugt sex som et middel. Altså sådan, hvor det er sådan, jeg hurede mig fra lasten til dækket, og så derfra, og så videre. Altså sådan, og jeg ved på et tidspunkt, at det så, jamen, der er så meget af den. Lars har også brugt sex som middel. Mm-hmm. Men det er mest mit ansigt. Det har været bedst, til at bruge... Kroppen er din ansigt. Ansigtet, det er det. Og det kan man også kalde en invitation. Ja, okay. Han altså, kysser på første date. Han kysser, han gør alt med hovedet, men kroppen er... Kroppen er min, den er heldig. Og, ja. Han også jeg kan huske, at han har hovedet sig til ejerskab af vognmandsfirma. Det hedder Paul og søn og Paul og Paul. Men og så er det med kroppen, det gjorde jeg mistet. Jeg mistede det lidt igen. Ja. Jeg er frygtelig personlig med min krop. Ja. Mm. Og du sidder også skutter der lidt, bare ved at være herinde. Ja, jeg tænker sådan lidt, hvis nu vi tænker alt muligt om min krop, det vil ikke... Nej. Okay, men... Vi kigger ikke på din krop overhovedet. Nej, bare mit ansigt. Ja. Der er mange sømænd, der har set, altså sådan... Altså, set Lars' ansigt. Der har set mig besvim. Ja, der har set dig i smerte og skam. Ja. En skammelig dreng, var du. Ja. Der var jeg indtalt mig, jeg brugte det bare sådan, jeg var målrettet. Jeg var fra hvad hedder det, jeg var fra last til dæk. Fra dæk til kabys. Mm-hmm. Der var jeg meget sådan. Ja. Altså, men hvor endte du henne, Lars? Mig? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg besvimede mest. Det var sort. Nej. Jeg tror, det var Ås børnehjem. Nej, men... Jamen, jeg blev på skibet. Du er inde i kabysen, og du er inde i... Ja, men jeg fik lov til at være dæk en overgang. Ja. Men, ja. Så er der også dig, der skulle holde styr på pengene til, hvad hedder det, til de andre blinde passagerer, når de fik en redningskrans og en pistol i ryggen og sagde, held og lykke, fordi de gad jo ikke betale penge, når de skulle ind i... Port Maria eller sådan noget. Hvad hedder er der noget i Portugal? De kaldte dig Lille Roberto. Ja. Du sover altid Roberto Tarkinson. Du har altid så stor kors over sengen og sover med oversaget jakke. Jeg er frygtelig troende. Det er min krop stadigvæk, men mit hoved er... jeg skulle til at spørge dig, hvordan du mødte mig, men det ved jeg. Jeg var der. Ja. Og det var ikke helt så, det var ikke så spændende som det her, synes jeg. Knap så, trods alt. Var det på Bremen, vi mødte dig første gang? Hvor du sad allerede i skriverlokalet, og så kommer jeg ind? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror ikke, om vi har været på en open mic sammen før det. Jeg var ikke på open mic. Jeg har ikke set dig på en open mic på Zoo. Jeg tester noget. Ikke med træ. Okay. Det er bedst. Jamen, så har det været der. Selvfølgelig sige, at der er fjernsyn nogle gange. Nej, ja, selvfølgelig også, at der er fjernsyn nogle gange. Hvor mange gange, vil du sige? Øj, mere end 10 i hvert fald. Mere end 10 gange, så meget i fjernsynet. Ja, det er jeg sikker på. Det var ikke så meget. Det er sådan, man sikrer sig,
Altså sådan at være tilbagevendende gæst, kan jeg høre. Jeg har set dem mange gange. Jeg optog det på VHS, og så det ikke. Hvor mange gange har du set dem? VHS. Over 10. Okay, jeg har set over 20. Det bliver godt, ikke? Ja. Så kan man næsten kun overgå det, hvis man... Ja, ja, men hvad hedder det? Jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt... Nej. Jeg stoppede en gang juleaften, hvor der sådan, jeg sagde, prøv lige at høre her, hele min familie. Det er det. Som du kalder den. Ja, som du kalder den. Hvad hedder det? Der sker noget lige nu, hvor vi skal hen og tænde for TV'et. Så jeg stoppede hele min familie, bare for at komme hen og se et eller andet. Wow. Ja, det må jeg sige, wow. Det er sgu ret vildt. Ja. Ej, du ved ikke, hvor heldig I holder mor, julen. Nej, sluk. Ikke det. Den anden, få fat. Ja. Kom, tænd det her. Nu skal vi se noget. Jeg har ingen anelse om, hvor heldig I holder julen. Altså, det er selvfølgelig meget imponerende, hvis det er en meget vigtig højtid for jer. Men hvordan droppede I så resten? Altså, smed I bare anden stegen ud og brændte træet? Jeg kan ikke rigtig huske resten. Haven eller? Hvorfor skulle de brænde træet? Fordi, altså... Hvorfor? Samme aften? Hvor? Bare fordi de har set fjernsyn? Jamen, fordi det kan jo ligesom ikke rigtig måle sig med at se Brian Mørk i fjernsyn. Det eneste, der kan måle sig med at se Brian Mørk, det er at brænde et træ. Jeg synes faktisk, det er interessant, at du har set Brian Mørk i juleaften, for det må være det billigste aften, de kunne vise på det tidspunkt. Jeg var jo lige glad. Nu snakker vi om, at hvad hedder, de har optaget det på VHS. Og sådan. Nå, ja. Så tænker jeg bare sådan noget, altså jeg tænker, hvis man skulle overgå det, så skulle det være, fordi man skulle stoppe et eller andet sådan... familie kom sammen, ja, sådan noget, fordi, og man er fuldstændig ligeglad, man har det jo selvfølgelig også på VHS, hvis det er, som man stopper juleaften. Ja. Jeg tænker bare, altså, come on. Men det, jeg vil frem til med dig, Anders, ja. Grav, det var, at du har, en af grunden til, at du er herinde, du har et show. Det er rigtigt. Hvad fanden er det for noget? Jamen, det er jo... Nu har stand-up show? Ja, det kan man vel godt kalde det nu, vi snakker lidt om, at det... er lidt fortællende i stilen og sådan noget, ikke? Men det er et show, som er sådan stort set, jamen det materiale, jeg sådan har samlet sammen indtil videre, så har jeg taget nogle ting ud, som jeg enten har lavet i andre sammenhænge, så folk ligesom har set nok på det. Eller som var dårligt. Eller som var dårligt, ikke? Eller som ikke passede i temaet. Det handler om at bekymre sig. Ikke? Og det hedder bekymringsfabler, fordi det ligesom er en form for... Det er dyr, der bekymrer sig, ikke? Det er dyr, der kan tale, som bekymrer sig. Det er det, fabler betyder, ikke? Så showet handler om dyr, der er bekymret. Altså, du angriber min titel nu, ikke? Altså, nå, men jeg er bare forvirret. Jeg sidder en fabel... Er fabel kun noget med dyr, der tager? Ja, ja, for det er latin, ikke? Det er fra latin, som er... Det er, hvis dyr kan tale og den slags. Ja, jamen, det har da været rigtig fedt at komme herind. Der var ikke et show alligevel. Nej, jamen det... Ja, præcis, det dropper vi nu. Men det er bare historien. Jeg havde tænkt det som små eventyrlige fortællinger, som handler om at bekymre sig. Og det er jeg selvfølgelig ked af, at det skal ødelægges nu, men det er så, hvad det er. Du kan stadig nu ændre det, du kan gøre historien til, at det kan handle om en lille rev eller sådan noget, der er bekymret for noget. Ja, har vi dyr med egentlig? Men det kan du bare lave om på. Du er ikke, altså showet er ikke lavet endnu, så du kan bare sige, en historie, der handler om dig, der kører bus, kan bare være en abe, en fræk abe, der kører bus. Ja. Altså nu har jeg lavet noget om at køre bus en gang, og det ligger på nettet, så man kan se det. Så kan du ikke lave flere jokes om busser, jeg kan godt mærke, når man har udtømt emnet busser. Jeg har lavet en ny bus-ting, det har jeg bare ikke fået gjort. Okay. Men hvornår er premieren? Kan du nå at lave nye jokes? Kan du nå at lave showet ordentligt med dyr i nu? Det kan jeg nok ikke. Hvornår er det? Jamen, altså, jeg har jo lavet... selvfølgelig er der blevet filet lidt, men... Altså, du har ordineret imens? Jeg synes, det er blevet godt, det her. Det er blevet rigtig godt. Det er et skidt godt interview, det her, synes jeg. Ja, det er faktisk... Men, showet, han mente. Du bliver stoppet hele tiden, ja. Nej, men det er... nu hylder mig fuldstændig ud af den. Altså, det er... Bekymring. Der var en comedy festival i København i sommer, ikke? Det er rigtigt. Der optrådte du? Der optrådte jeg med det her show en fire gange, ikke? Og så havde jeg lyst til at prøve at lave det igen. Så det, jeg skal lave det to gange i... nu ved jeg ikke, hvornår det her kommer ud. På tirsdag. På tirsdag. Så det er i den her uge. Altså den uge, vi optager det, eller den uge, hvor det kommer ud? Den uge, det kommer ud i. Okay, på tirsdag. På tirsdag. Så det er i morgen og i overmorgen, faktisk. Ja. Så man kan godt lige skynde sig at nå at købe billet. Den, for lige at gøre det helt præcis, inden vi kan jeg fuldstændig rundt i datorerne, ikke? Så er det den 30. og 31. på... 30. 30. Det lyder meget sønderjysk. Men du er da ikke fra Sønderjylland, du er da... Vi holder altid Jeg er faktisk halv sønderjyden. Den 30. Hvordan staver du? Prøv at stave det. Men det er om 2 uger. Den 30. Er det ikke det? Er det okay? Det... Nej, undskyld.
Undskyld, det er helt forkert, det jeg siger nu. Det er den 21. og 22. Ja, det er fedt. Det er meget dumt. Jeg vil gerne sige tak til Lars for at... Den, i morgen, det som er den 21. og i overmorgen, som er den 22. Okay. Det er henholdsvis onsdag og en torsdag. Har du nogle folk til at styre det der for dig? Ja, gudskelov, gudskelov. Og det er på Nørrebro Teaters, deres café-scene. Ja. Og man kan gå ind på min Facebook-side og finde nogle opslag, hvor man, der er link til billetbestillinger. Sådan. Okay, så nu hører det men, altså... Undskyld, var et mindre, så kom med et vigtigt mindre. Ja, men man kan også se det i Aarhus ugen efter. Nå? Den... Træfte. Ja. På Teater Katapult. Okay. Og man kan også finde link til billetbestillinger. 21. 22. På Nørrebro Teater i København. I København, ja. Ja. Og den 30. Ja, den 30. Kunne jeg få dig til at stave 30? 30. Det lyder fedt. Jeg kan egentlig godt lide. Ja, det lyder bedre. 30. Det men altså... Prøv at stave til 31, for eksempel. Det lyder faktisk som et dørslag. Jeg har sagt det til dig før, Brian, jeg hedder. Den 30. Du har sagt det rigtig mange gange. Ja. Og jeg har lige forstået det. Hold kæft, hvor er det... Altså, det er jo et rigtig skidt tidspunkt, hvor det går op for en, at man åbenbart ikke kan udtale. Hvor gammel er du? Du træfte. Du har træfte. Jeg er 33. Så det er okay. Og er nu på mit 34. år. 34. Ja. 30. Den 30. Nu er jeg i tvivl om, hvad man siger. 30. Ja. Hvad fanden siger man? 30. Det tror jeg ikke, man siger. Nej, det siger man heller ikke. Jeg tror faktisk, begge to er tilladt måske. Kunne man ikke godt forestille sig? Jeg synes, det er dejligt, at vi kan sidde her fire mennesker og finde ud af, at vi, ikke ved, at vi, at vi er retarderet. Ja. Ja. Det lyder som sådan et, hvad hedder det, sådan et affaldsprogram til P1. Mm-hmm. Sådan med, hvor der er nogen, der udtaler sig om historie, dog, fordi ingen ved noget. Kan jeg gå vide om... Og alle? Jamen, det kan jeg jo prøve. Jeg slår det lige op en gang. Jeg slår det op en gang i morgen. Lad os tale videre om det. Men det er et godt sted. Hvor langt er det? Det er cirka en time. En times, det er en god stand-up-tid. Ja. Det er det bedste, det er det optimale. Det er i hvert fald, når jeg selv skal høre noget, kan jeg godt lide, at det ligger der omkring. Slag på tasken. Hvor mange jokes har du med? Jamen, som vi jo netop har etableret tidligere, da vi snakkede om, men det er du så bare glemt. Mm-hmm. Det er jo så, at... Det har jeg ikke altid efter. Nej, det kan jeg så godt stå. Der er nogle, lad os sige, historier, der er måske en 7 historier, eller sådan noget, vil jeg sige. Ja. Det tager en time at fortælle 7 historier. Ja, så er der nogle overgange, ikke? Og der er nogle historier, der er blevet sådan flæsket lidt ud, for ligesom at forklare lidt mere bekymringsvinklen i historien, okay. Og så videre. Ikke? Nu har jeg jo været på turné med dig. Vi tog på turné sammen hele Danmark rundt. Ja. Og hvis du sidder derude og aldrig har hørt Anders Grav, kan jeg sige, det burde du måske gøre, fordi han er meget, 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 meget sjov. Han var næsten lige så skæg, som jeg var på den turné. Det er stand-up. Men det er også, fordi jeg læfler for publikum og får dem til at grine. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Hele tiden. Det kan også være en fordel. Ja. Men du er rigtig, rigtig skæg. Det er en runde, tog du med herind. Tusind tak. Tubemodul, I sagde, I havde gang i en sæson 2, ja. Som I sidder og skriver. Er det bare jeg to, der sidder og skriver? Ja. Det er det. Ja. Hvor lang tid tager det at skrive en sæson? Og hvor mange afsnit er en sæson? Nej. Nej. Okay. Men det er vidt 7-8 afsnit. Mm. Og jeg ved sgu ikke, hvor lang tid det tager, fordi der er meget af det. Altså, vi har sådan en, hvad skal man sige, vi har sådan en Dropbox-ting, hvor der er sådan, vi bare skriver alt muligt random bullshit i. Og så er der nogle gange nogen, altså sådan, det her det er typisk fjeder, det kunne han godt snakke om. Eller sådan nogle gange, så er det bare sætninger. Andre gange, så er det to navne. Det her, det lyder mega godt. Mm. Så det er sådan lidt... Her er det så Pinocchio, for eksempel. Ja, det kunne være et par. Ja, her er det så Pinocchio. Og så, jamen, jeg ved sgu ikke, man kan ikke se... Ja, det ved jeg ikke, nu er det også kun anden gang, vi sådan ligesom prøver det, så... Men altså sådan noget som Tony Bonde, det tager sindssygt lang tid at skrive. Ja. Hvorfor det? Fordi der er så mange... Det er vendingerne, ikke? Jo, alting er skrevet, det bliver næsten sådan en form for, altså vi er gamle hiphop-hoveder, så det bliver næsten sådan noget med, hver sætning skal være, altså vil man genbruge et udtryk næsten, ej. Og sådan noget, og alting skal være sindssygt skrevet i detalje, og så fjeder, der er det sådan charter, der, hvad skal man sige, der har vi sådan, det skal handle om den her type sex, eller den her fest, fjeder til, og så er det charter, der, vi ved, hvor det skal slå ned, men så er det... charter sådan improviserer ret meget derudad med ham. Med hensyn til Tony Bonde, så er det meget det der med, at vi vil gerne sige det her, men vi skal ligesom prøve at finde på nogle ord og nogle udtryk, der ligesom fortæller det samme, bare på en helt
spraglet måde og sådan noget. Og så det kan vi tit stene over bare én sætning, han skal sige. Og det tager bare noget tid, og det går også lidt, altså hvad skal man sige, så vi skal ligesom have tiden til det. Så, man kan så også vende om at sige, at det var jo 30 plus-agtigt udtryk, men vi har cirka under en måned, til vi skal i gang med at optage, så det er så lang tid, det må tage. Okay. Men lige med Tony Bunde er et ret godt eksempel på, at det er, og nu siger jeg så, at det er gennemarbejdet, men det er så specielt hans ordvalg, at jeg vil sige, det er sgu der, hvor man tænker, og det kommer til at lyde dumt, det er der, hvor man tænker, det her comedy, det er kunst. Altså det er der, hvor man tænker, det er her, man skal have en eller anden form for sprogpris, eller sådan noget, ikke? Fordi det er så vilde, vilde vendinger, han bruger. Vi går også altså helt hjernedødt meget op i det. Ja. Altså sådan virkelig. Og det er sådan noget, det er faktisk det eneste, der er sjovt ved Tony Bunde for os at lave. Ja. Det er at skrive alt det pisse. Men det er også det, man griner af. Man griner, det. Fanden skidt det, at en menneske fandt på at sige det, altså at kalde. Jeg tror altid, vi vil være meget, meget, altså virkelig stor kærlighed til sprog, ja, generelt. Mm. Altså det tror jeg sgu også, det går igen i det langt det meste af det, vi laver. Ja, det må man sige. Men jeg tror, det starter med, at vi havde talt om typen, altså Tony Bunde typen, sådan, men han var sådan lidt på en eller anden underlig måde. Det var ikke så lang tid efter drengen fra Angora. Han var lidt slidt, altså den der sælger, lidt den der udvandede jyske sælger-type. Men så var vi ved at tale om forskellige ting, og så havde vi det bare helt vildt sjovt. Altså det er lige meget. Men hvad hedder det? Så på et tidspunkt Lars han sagde et eller andet om en kasse, så sagde han sådan, den var skrålet om hjælp isoleret. Den var skrålet om hjælp isoleret. Og så var jeg bare sådan helt hey. Det her, var det, den kan håndtere gråd op til 13 år? Ja, det var sådan noget. Og så sad vi bare og grinede af det, og så blev det sådan, den er skrålet om hjælp isoleret. Så hele den der måde at bygge sætninger op, fordi vi altid, altså jeg mener, jeg tror faktisk, man kan se vores, også bare omvendte ordstillinger og måden at have et billedligt sprog på og sådan noget. Det kom, altså fordi, ja, dengang vi var teenager og sådan noget, der rappede vi helt meget og sådan noget, og det gik vi helt meget op i. Så nogle gange så er det sådan 10 minutter lange tekster, hvor det er sådan, det bare handlede om Burger King. Men det var altid med politisk statement, men så var det sådan fuldstændig umuligt at forstå, hvad det var, vi sagde. Ja, alting var vendt om og sådan noget, det blev noget kryptisk pis, og vi prøvede at spille nogle koncerter, der var ikke nogen, der fattede, hvad det var, vi lavede. Man kunne slet ikke høre, hvad det var. Altså sådan, det var altså to, der ikke har mikrofonteknik, det ved jeg ikke, om de har nu, men der står bare råber og bumser i over det hele, og sådan noget, der ikke kan finde ud af det. Men, det er altid, men teksterne var fede. Ja, teksterne var ret vilde. De er stadigvæk vilde at læse, det var sådan, hvad for. Altså man kunne lige få en halv side til at handle om det samme rim på en eller anden måde, og altså det gik helt ned i detaljer, men det var sådan noget. Det, altså, ja, men også ret meget 14 år og ked af, at man ikke får noget fisse. Altså det var drevet meget, ja. Jeg er faktisk også en gammel hiphop-rapper. Hvad med dig, Anders Krav? Det har du vel også været så, ikke? Det vil jeg ikke sige. Nej, du var ikke teenage, du var ikke... Jeg tror faktisk aldrig, jeg har haft en hætte, tror jeg. Det kunne du godt pille mig ind. Det vil jeg tro på. Ja, det tror jeg. Ja. Så du er aldrig kold i nakken, når du går udenfor, når det er vildt? Du skal da have. Du skal bare en god jagt på. Jamen, du kan ikke beskrive, jeg kan ikke beskrive for dig, hvor rart det er med en hætte, tror jeg, hvis det er koldt. Jeg har overvejet det flere gange, også fordi det ser så dejligt afslappet ud, ikke? Men det er bare, nu er jeg også ved at nå en alder, hvor ligesom... Kulde bider. Altså, jeg er 41, og jeg går nogle gange med hættetrøje, og du er 32. Hvorfor kan du ikke gå med hættetrøje? Jeg har følt lige slået det op. Jeg er. Og det der, hvor jeg fejler, det er, som jeg glemmer det bløde D. Nå. I 30. Ja. Ja. Og så starter du med F. 30. 30. 30. Altså, det staves jo T-R-E-D-I-V-T-E. 30. 30. 30. Så er der en udtale. Men faktisk, apropos det der med hættetrøjen, det er faktisk, altså jeg tror, hvis jeg skulle, hvis nogen ville spørge mig om, hvordan der er dit indtryk af Anders Krav, så vil jeg sige, han er sådan. Ja. Altså uden hættetrøje, eller hvad mener du? Nej, jeg mener altså sådan, hvis der er nogen, du skulle spørge. Som du har set ham? Ja. Han er sådan. Ja. Altså, det tror jeg kommer bag på mange. Ja, det der med, altså, der er så mange, der tror, at du er en karakter. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Det er altid, og jeg bliver bedt om sådan at komme med analyser af den her karakter og sådan noget. Og det synes jeg er rigtig svært. Ja, jeg har det fint nok, hvor jeg er. Det er fucking method, det må man sige. Ja. Vi er lige nødt til at holde en kort pause, og så kommer vi tilbage igen med mere Brian Mørk Show. Vi er afsindelig glade for, at du lytter til en lytbar podcast. Der er bare lige det problem, og det er, at det er gratis at lytte til en podcast hos Lytbar, men det er ikke gratis at lave en podcast
hos Lytbar. Det betyder, at vi poster ret mange penge i det her projekt, uden at få noget ud af det selv, rent økonomisk. Hvad kan jeg gøre ved det, Brian? Er det så muligt, du sidder og tænker lige nu? Og der er faktisk flere ting, du kan gøre. Fordi du kan gå ind på Lytbar.dk's hjemmeside, som hedder Lytbar.dk, pudsigt nok. Og der kan du donere penge til diverse podcasts, eller bare til Lytbar selv. Det vil hjælpe os rigtig meget med de udgifter, vi har. Men det, du også kan gøre, hvis du ikke for eksempel har penge til at donere, det er, at du kan gå ind på iTunes, og så kan du betale ved at give os en anmeldelse. Det betyder ret meget på iTunes om, hvor man ligger henne på hitlisterne derinde. Og det er den bedste måde, man kan få udbredt rygtet omkring et Lytbar podcast. Så enten kast penge efter Lytbar.dk og være en guttermand, eller gå ind og anmeld os på iTunes og være en guttermand. Eller alternativt, og måske ovenikøbet endnu bedre, gør begge dele. Tusind tak. Velkommen tilbage i Brian Mørk Show. Jeg sidder stadig her sammen med Anders Krag og Lars Terkildsen fra Turbomodul. Anden halvdel af Turbomodul, Charlie McCloskey, har været nødt til at gå. Han skulle nå et eller andet. Hvad skulle han? Han skulle nå sin diarré. Han skulle nå sin diarré. Ja, og det, han ventede uden. Han skyndte sig rigtig hurtigt ud. Ja, det vil han ikke gå glip af. Det vil han ikke gå glip af, nej. Og det skulle også være ærgerligt. Heldigvis har vi fået en erstatningsgæst, og det er en mand, jeg aldrig har mødt før. Velkommen til dig, Rikki Dahl. Ja. Velkommen her i studiet. Jo. Vi har jo haft komikere i studiet i det her program, men det er du ikke, vel? Nej, det vil være svært. Det tror jeg nok ikke, man skulle kaste efter mig, det udtryk. Hvad er det, du laver? Jamen, det, altså, der var ikke meget at lave derude. Det er ude ved Svankær Plantage, der har jeg slået mig i forlovet. Altså. Svankær Plantage? Ja, plantørsøn. Rævefanger og plantør, sådan vil man nok lige have sagt. Det udtryk vil man nok have brugt om mig i rigtig mange år. Så du er ikke selv plantør? Du er søn af en plantør? Ja, søn af en plantør. Ja. Og så, men dit arbejde er at fange ræve? Ja, det var så i hele min pubertet. Men altså, det er det ikke længere. Det er, nu går jeg mest ud på, altså jeg har fået sådan lidt en fix idé, altså hvor jeg laver min egen makeup om noget parfume. Hvordan kan man, er du uddannet parfumør, det er du så ikke? Nej, det startede med, at jeg gik ud noget plovfure og sparkede lidt, og så jeg noget ler og sådan noget, og så tænkte jeg sådan en, hvad med den her? Hvis nu er det der grønne, der ligesom det der grønne ir på træer, og så det der, ligesom når der er noget rigtig våd ler ud i sådan en rigtig fed jord. Hvad, den hører, er det ikke noget, man kan sælge folk ind i byen? Du siger grøn ir, der gror på træerne. Er det det, som jeg kender som mos, for eksempel? Også kaldt famps. Det er blevet kaldt famps også. Ja. Hvor mange forskellige dufte har du så fået, skabt? 19. Det er engelsk og betyder 19. Ja, ja, det er 19, ja. Har du den mest populære, hvad hedder den? Jeg vil nok, det er nok 19. Vi havde en ulykke, men det er ikke noget, vi snakker så meget om, hvor jeg er sådan, jeg tværer i min fars hår, og han er både skalle og blind nu. Og det vil jeg sige, det var nummer 18. 19 er den, der virker stadig. Men vi må ikke smøre på, hvor gravhund sushi, for så riger han alle høns. Så du laver ikke kun, parfume til mennesker, det er også til dyr? Jamen, noget af min fars indkomst, den kommer fra alle de høns, de lægger. Så jeg må aldrig pille for møg på den. Så vi har sushi, som er en bedte gravhund, 9 år gammel. Den døjer lidt med noget hofteskred. Så hvis det er sådan, at den nu skulle skrides ind på grund af min forsøg, så gør jeg egentlig ikke noget. Jeg tænkte, de her dufte her, det er primært ler- og mosbaseret. Ja, det vil jeg. Det er noget af det, jeg går og bilder mig selv ind. Altså, vi drikker en helvedes masse bajer, når vi laver. Mm. Så der er så nogle gange, at jeg tænker bare på, hver gang, når min far han kom hjem med en fremmed dame, så lugter hun lidt af ler.
Nogen vil måske sige, at det er fuldstændig den samme lugt, som der er inde på en tæt røg krogstue. Det er ler. En krogstue lugter af ler. Jeg vil sige. Jeg vil godt tænke mig, hvad er det for en, du har på nu selv? Fordi du, altså man kan godt mærke, du har han. Ja, det kan man godt. Det er sådan lidt, man kan mærke. Og ikke kun i næsen, faktisk. Ja. Man kan sådan... Man kan smage det. Ja, man kan smage det. Ja. Jamen, vi er også gode. Helt med drøbling, ja. Altså, det skal jeg mærke. Det skulle kunne mærkes i øjnene. Det skal være sådan, at det sviger, når kommer enten en damemand ind, eller en dame. Og så har min far altid kaldt mig lidt af en damemand. Nå. Men er det, fordi du har en... Synes du selv, du er feminin i det? For du er ikke meget maskulin at se på, egentlig. Det er ikke om min far, han er altid sådan ved efter mig for at have tævepatter, der var dreng. Så jeg blev ligesom hans lille pige. Så nu, den gamle tandlæge, han havde en resident lidt længere op ad Grusvej. Og han kom så altid og læste godnat historie for mig. Og rige mig i søvn. Jeg kunne godt tænke mig at vide, og det er selvfølgelig et meget personligt spørgsmål, er det et familietræk, at det hænger lidt i venstre side på dig, eller er det... Det var jo faktisk et tandlæst dreng, Tommy, som kom til at bakke mig ned med en, Mads Færgsen traktor, hvor sådan, han har kraftspændt på. Og så fik jeg sådan lidt af arm fast i den, så det er også derfor, jeg har den her lille babyarm af min. Og det er mange år siden, og din arm har ikke rigtig vokset, siden du var hvor gammel? Siden jeg var 9 år gammel. Ja, så du har en 9-årig arm på en voksen mands krop, ikke? Den var knust 62 steder. Så da jeg var i lær som mekaniker, der grinte de andre elever meget af mig, fordi at den dinkede lidt, når jeg er sådan, jeg er ved at skrue noget fast. Mm-hmm. Den kan ikke bruges til noget. Kan ikke komme ind steder? Den kan holde en pose. Hvis jeg bare lige hænger en lille pose på, så ligner jeg en, der er ude shop. Ja. Det er nærmest en lille hak, du har, ikke? Mm. Ja. Men du har været lærer som mekaniker? Ja. Er det, fordi du har en interesse i biler også, ud over at dufte? Det var mere, min far han sagde, at jeg trængte til at få noget hår på bryst, og måske... kunne blive lidt interesseret i kvindfolk igen. For nu var jeg blevet sådan lidt forfaldet til alt det tissemand, som tante han kom og gav mig. Ja. Men du er single nu, så du har ikke fundet en kæreste, en partner? Min far siger, at han tror ikke på parforhold. Han tror på, at det skal være meget åben. Ja. Og hans dreng skal være meget åben over for fars forslag. Ja. Så han kommer med forslag til, hvem du skal være sammen med? Ja. Det er primært tandlæs dreng, synes jeg. Tommy. Ja. Er der nogen former for sådan økonomi i det her setup? Det må du spørge min far om. Okay. Men siden at jeg blev erklæret vanskelig til bogstaver, så er der kommet en meget speciel bus at hente mig, når jeg skulle spille floorhockey. Og det kan man da sige, at det er de penge sparer. Ja. Så du har ikke nogen egentlig indkomst, du lever bare af din far hjemme hos din far? Ja. Eller er du begyndt at tjene penge på dit parfumeværk? Ja, tjene mange penge på parfume, hvor jeg har fået en duft number 19, som jeg prøver, og det er der går på træer, og så våd ler. For at blåfå. Ja. Og har du fået en distributør? Er der et sted, man kan købe den? Er der en butik, der har sagt ja til det? Eller skal man kontakte dig for at få fingre i den? Vi arbejder. Far han siger, vi holder lige hjem først. Han har noget med de høns, som jeg skal erstatte. Og sushi. Den hedder stadigvæk sushi. Bare ikke samme hund. Nu er han 3 år gammel, ikke 9 længere. Nej. Og der nu, jeg tror far han synes det er en dum idé, for jeg går også en brum type. Så du får ikke rigtig støtte hjemmefra til det her parfumeprojekt, eller hvordan? Far han tror ikke på støtte, han tror på opdragelse. Og opdragelse ligger i at lade tandlæge og hans Tommy rimer i søvn hver aften.
Hvordan er du så kommet hele vejen herover til? Er du stukket af? Det er alligevel flot, du selv er. Bjørn Mørk, han ringer til mig og siger til, come on, vil du være med til at lave noget radio, eller sådan, hvor du kommer ind og fortæller om de parfumer. Ja, det er rigtigt, det må jeg indrømme. Der... Hvor har du hørt om... Jamen, det var igennem en ven af en ven, som har en tandlæge over omkring. Hvor var det, der var henne? Ja, det er så Svend her, Plantage. Og jeg vil bare lige sige, jeg så, det var fordi, at Bay Mark har en uge på Moskva Museum. Og, er det rigtigt? Han laver en masse funnies om ham, den tørre lædermand, der ligger der. Ah. Ja, ja. Er det gravbældermanden, eller ham den anden? Hvad er det, der hedder? Det er ham. Den tørre lædermand, ja. Folk ved, hvem det er. Jeg var på Moskva Museum til deres åbning faktisk derovre, og det synes jeg var alt. Det skulle jeg til at... Har du været selv på Moskva Museum, Rikki? Nej, det er en gammel. En var, så er der nogle vikinger, der vidste, hvordan man laver knive derovre. Ja, ja, ja. Men er du kulturelt interesseret? Er du interesseret i... Har du en hobby, kan jeg måske spørge om? Ja, prøv. Det er måde, både far og mig, vi går meget op i sådan historisk drab. Kan du prøve at nævne tre historiske drab, der har betydet meget for dig? Ja, jeg husker dengang, min moster, hun var faktisk, hvad hedder det, hun tog sig af gamle mennesker. Hun er hjemmeplejen. Så var der en gammel kone, hun mente, at der var nogen, at der kastede under øjne på hende og gris, så de fik vorter. Og jeg vil sige, efter den tid, der kunne vi ikke rigtig, vi handlede ikke med hende mere, så. Nej. Okay, og det var så? Det var form for drab, kan man sige, et handelsmæssigt drab. Jamen, det var historisk for både far og mig, for vi døjede meget med at kunne handle kød ind i by. Der var noget med, at købmanden, han skyldte far nogle penge for noget, han har prøvet at lægge op på mig. Hvad spiser I så, hvis I ikke får så meget kød? Vi spiser, hvad vi finder. Ja. Og vi spiser, hvad vi kan finde inde i skoven. Vi var før at prøve at lave en bål, og hvor far han sagde, at der kun snobrød til mig, han måtte også få pølse det. Men vi kom kun til det ene historiske drab. Jeg kunne godt tænke mig at høre de to andre, der har betydet meget for dig. Det var en stor, tung dag for liv, hvor jeg sådan... Far, han, jeg var jo ikke levende engang, men far, han synes jo, at vi skal mindes. Jeg kan mærke, at du bliver rørt nu, kan jeg se. Jamen, den er lidt svær, fordi... Det er meget personligt for dig, kan jeg godt se. Ja, der er jo ikke rigtig nogen, der var forberedt på, at Hitler han skulle dø på en til. Og det var ligesom lidt en overraskelse for far. Så han har simpelthen en rum derhjemme dedikeret til, til noget flag Hitler. Han synes, der var fint at se på. Der er en maltes og går så meget. Og med kryds. Vi gider så også, altså inden, når far han sådan rigtig vil fortælle historier, så drikker han da også kun, altså så drikker han da kun den Aalborg med Mathias Korsborg. Altså, det skal være røg i. Så det sort, det er så hans humør, som han plejer at sige. Må jeg spørge, hvor gammel er det, du er, Rikki? Jeg er lige blevet 37. Og det fejrer vi på manér. På manér? Hvordan? Hvordan er det? Jamen... Per på faldrebe, kan du prøve at beskrive, hvordan I fejrer din fødselsdag? Ja, det starter altid med, at far han kommer op, og så siger han, så ud af fjerde. Og så skal jeg jo kigge til høns, samle lidt af, og så giver han mig 24 kroner til at gå ind til, tage ind til by. Og så må jeg bare spende dem på lige hvad jeg vil. Bare jeg tager 4 bajer med hjem til far. Og så kommer du tilbage, og så er der fødselsdagsfest, eller? Ja, og det er jo det, dengang jeg var mindre, der kan man se, at far han prøve nogle gange sådan, altså der rækker 24 kroner længere. Nu kan man så sige, når han giver mig 24 kroner til 4 bajer ind i by, så skal jeg nogle gange ud og lave nogle penge også, for at få 4 bajer mere. Mm, mm, ja.
Men er det så i dag, du har fødselsdag, eller er det? Nej, jeg vil nu nok sige, at det er hver år. Kan du selv finde tilbage til, til din hjemstavn herfra fra København af, eller skal du? Jeg og Rantmo Madsson på en taxa, som kan køre mig til banegården, og så vil jeg egentlig bare spørge de tilfælde, jeg møder derinde, hvor de dror Svankær og Plantage ligger henne. Ja. Vi er desværre lige ved at løbe tør for tid. Lars eller Anders, er der noget, I vil spørge Rikki om her på faldrebet? Jamen, altså, jeg er lidt nysgerrig omkring, hvordan han er kommet herhen. Eller, har du hentet ham i din bil? Nej, jeg ringede bare og bad ham om at finde herhen, ikke? Jeg ved ikke, hvordan han... Ja, jeg kunne godt tænke mig at høre, når du ser på os tre. Hvorfor en parfume bør vi bære? Ja. Det er et godt spørgsmål. Hvad nummer? Jeg tror, det er nummer 19, ikke? Men også bare, det ikke fordi, jeg vil prøve selv til. Jeg vil bare sige, prøv at høre lige om og bede om, please give køben for mig. Fordi, nu skal I også tænke på, at det er noget, jeg laver. Ja, men kan man ikke få en lille vareprøve først, lige en tester? Ja, har du taget noget med? En tester måske. Må jeg ikke få far? For det altså, jeg er dum og sådan. Jeg kan godt høre, at... Far siger, hvor var Rikki? Så siger jeg til ham, nej far, nu er jeg lige på vej ud af døren. Hvad så? Det skal være hurtigt. Så siger han, Rikki, hvad har du fyldt din kuffert med? Det lærer. Så siger han, Rikki, den går ikke. Det er en hård far, du har, tror jeg. Hvad med din mor? Hvor hun? Hun er skæg i historie. Hun blev sparket ihjel af vores pony Gason. Det er meget skæg. Er det længe siden? Jeg var 5 år gammel. Ja. Jeg husker. Jeg kunne ikke finde ud af at bruge telefonen sådan rigtigt. Så det sidste... jeg ser min mor gøre det egentlig bare pege på telefon. Hun sørger for at kravle ud fra stald ind i køkken. Men jeg blev rejt for mor, så jeg gemte mig for hende. Og så udåndede hun der på køkkengulvet? Mor har gjort. For far, han har fjernet hende, da jeg så kom ind i køkken igen. Og så siger han, Rikki, nu blev jeg klar. Nu skal jeg jo klare dig uden mor, Rikki. Så siger jeg, fint, så passer du fandme også de rådne heste dine. Så siger far, ja, og det er en aftale. Det er en hård historie, synes jeg. Det er en hård barndom. Og vi er desværre ved at løbe tør for tid, så tusind tak, fordi du gad at komme helt herover til København, Rikki. Og tusind også tusind tak til dig, Lars Terkildsen. Og tak til dig, Anders Grav. Og en tak til Charlie McCloskey, som desværre var nødt til at gå. Tak for i dag, og have det rigtig godt.